Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag vil jeg vise mit længe-ventede setup-tur, så lad os bare gøre det. Så lad os starte ud med stolen her. Det er en stol, som min mor har købt til mig. Den er meget behagelig, jeg ved ikke, hvor den er købt. Men ja. Så har vi det 1144 skærm for Samsung. Det her. Så har vi et Trust 1080p webcam, som jeg bruger til at streame, som jeg også ser, når jeg streamer. Så har vi en Logitech G Pro Wireless. Det kan godt anbefales, mega god. Så har vi et SteelSeries A+ Pro TKL keyboard, som er også mega godt. Så har vi min Frontmax mikrofon. Den er også mega god, det kan klart anbefales. Headsetet, det er lort, ikke køb det. Jeg skal have et nyt. Jeg købte det på grund af, at jeg gerne vil have SteelSeries. Så har vi min computer. Specsene kommer til at stå nede i beskrivelsen. Og så har vi min controller her, som især må bruge på min stream. Ja. Så har vi cables management. Den er sådan helt. Den er måske lidt dårlig, men altså heroppe er den virkelig lort. Men det er også fordi jeg har min computer på bordet. Heroppe har vi nogle plakater. Det er fedt. Og så har vi en gammel LED, gammel tænding, som jeg ikke bruger. Men vi har LED siden opad her. Men ja, det var så mit setup hos min mor. Så jeg kommer til at lave en, kommer til at være en part 2, eller kommer til at være 2, der er klippet sammen. Så den her, så kommer vi over til min far, hvor jeg viser setupet der, hvor jeg har nogle andre skærme. Hej alle sammen, og velkommen til part 2 af min setup video. Som sagt, så har jeg jo vist mit setup hos min mor. Men her hos min far, så har jeg en Acer 165 Hz skærm. Og så har jeg en 144 Hz Samsung skærm. Og så har jeg trods alt bare den samme mus, den samme keyboard, det samme mic og sådan noget. Det er bare setup, jeg flytter, men i hvert fald her. Og så har vi det Rossi-bord. Ja, det er sådan det, og så har vi en Piranha-stol med lys i, fordi jeg synes, det var sejt. Men det er det så meget ikke længere, fordi det ikke virker. Så ja, det var mit setup. Så det ville være nice, hvis I gad at subscribe og trykke på like-knappen. Det vil støtte virkelig meget. Og husk at trykke på klokken, når I subscriber. Vi ses i min næste video. Hej hej.